Dette er en graf over, hvor mange milliarder kroner Danmark og Tyskland eksporterer for om året. Som vi kan se, eksporterer Tyskland væsentligt meget mere end Danmark gør. Dette er blandt andet fordi Tyskland er et meget større land. Danmarks tal er meget små i forhold til Tysklands, derfor er det i dette tilfælde problematisk at aflæse Danmarks eksport. Dog er der ovenfor blevet valgt et diagram-layout, der gør det tydeligt for modtageren, hvor stor værdi der er tale om. Men i rigtig mange tilfælde er det meget vanskeligt at aflæse en så lav værdi, når der sammenlignes med så høje tal. Vi kan nu se de nøjagtige værdier og se talforskellene mellem Danmark og Tyskland. Så hvis vi kigger på vores tal, vil vi gerne udregne de procentvise forskelle, der er mellem de forskellige årstal. Den procentvise forskel kan udregnes ved denne formel. X divideret med y gange 100 er lige med vækst i procent. X er det første årstal, og y er det næste. Det fortsætter man til, indtil alle tallene er blevet brugt. Sådan laver man en indeksering.